er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og endnu en udgave af programmet Ømmes Hjørne. Jeg har nu fået besøg af Henrik Skriver, og velkommen til dig, Henrik. Tak for det. Og Henrik, du er jo guitarist. Hvordan blev du det? Ja, det blev ved, jeg interesserede mig for musik, da jeg var lille dreng, og satte mig til at spille på min guitar på mit værelse. Sådan starter det, tror jeg, for de fleste. Og så spiller du blandt andet med Beavis Sniff, ved jeg. Ja, ja, det gør jeg rigtig meget lige for tiden. Så det er skønt. Hvad spiller du ellers med? Jamen, jeg spiller med en, der hedder Michael Wedgwood, en englænder udefra, som bor i Silkeborg, som laver noget andet, noget skøn musik også. Og jeg har også haft mit eget band med Skriver og Bjørnsen Band, og det er sådan, ja, lidt forskelligt, og hvem der sådan ringer. Så kan du leve af at være musiker? Ja, det har jeg gjort altid, siden jeg var, hvad, sidste 20'erne. Så, ja, det kan man godt. Jeg ved faktisk, at du har prøvet at optræde for handicappet, men hvad er egentlig den største forskel på at optræde for handicappet og det såkaldte normalt? Det er ikke nogen, synes jeg. Det er jo folk, der gerne vil høre det musik, man laver, og så om de så er det ene eller det andet, det er sådan set ikke nogen betydning for mig. Men jeg ved, at du har prøvet at optræde for Sølund. Hvordan har det været? Ja, det er sjovt, fordi det er jo ligesom, altså alle de der festivaler altid sker, ikke, fordi der er så mange mennesker og kæmpe høj humør, ikke? Så Sølund Festivalen er rigtig sjovt. Der er jubel på, så det er lige så fedt som andre festivaler, synes jeg. Er det ikke noget, men du faktisk kommer oprindeligt dernede omkring? Jo, jeg er født i Skanderborg og boede dernede som ung, men ja. Så jeg kender også mange af dem, der laver det og sådan noget, så det er lidt fedt at komme dernede, ligesom at komme hjem. Så det er rigtig godt. Men kan du godt lide at spille for eksempel for handicappet? Ja, altså, det er jo glade mennesker, ikke? Og det er jo det, det drejer sig om. Nogen, der griner og synger med og sådan noget, og det synes jeg er fedt. Jeg har faktisk for nylig fået en ekstra mand med i Beef & Sniff. Hvorfor det? Jamen, vi har sådan lidt forskelligt, der lige kommer ind over en gang imellem, så der er sådan de faste, det er Kim Eland og jeg og Beef & Sniff, og så en gang imellem, så har vi stilgitar med, og nogle gange har vi en mandolin eller banjo eller et eller andet med, så vi har sådan lidt forskellige folk, der lige kommer ind over, så vi har ikke sådan en decideret ny mand med. Okay. Det havde i hvert fald det sidste, så jeg. Ja, men det var sådan lige special til, okay. til den lejlighed. Okay. Ja. Og en gang imellem har jeg jo travlt, og så kan jeg måske ikke lige spille to steder på en gang. Så har vi din anden guitarist i sammen. Ja, okay. Og så nogle gange, så har vi tid, så er vi der begge to. Fedt. Så det er bare sjovt. Ja. Hvad laver du i din fritid, hvis du overhovedet har en fritid? Jamen, jeg gør ligesom andre mennesker, så hjemme i ordner haven og sådan noget. Og jeg har jo også et lille studie hjemme, hvor jeg bor, så nogle gange så laver jeg musik, skriver nogle sange, eller der kommer nogen og indspiller et eller andet, eller jeg laver noget guitar på et eller andet projekt og sender til nogen og noget. Så det bruger jeg også tid på derhjemme. Så her til sidst, Henrik, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? Åh, det er svært. Det er meget svært. Ja, altså, jeg synes noget af det største, det er faktisk at sådan ligesom have været med til at skrive en sang, og så folk vil gerne høre den, som et af de største ønsker er nok egentlig, at alle folk, de vidste, hvad man lavede, og var helt op på det. Det er sådan målet, ikke? Men det vil jeg bare sige, tusind tak, fordi du havde tid. Selv tak. Det var en fornøjelse. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.